Jeg har lige fået den her SL63 AMG ind. Fra 2023, der har kørt 5.000 km. Bilen er lakeret i den her Monza Grey Magno, som er sådan en mat lakering fra fabrikken af. Du får de gule bremsekaliber og nogle kæmpe, flotte 21 tommer fælge. Og så har du carbonpakken også, hvor du har carbon herude på sidespejlene. Og så har du carbon hernede også på frontlæben herude i siderne. Og der har du også bagpå. Lad os lige prøve at kigge indenfor. Indenfor i kabinen, der har vi de her AMG sportssæder, som er de her skålsæder, som fuldstændig lukker sammen omkring dig. Så når du kører, så sidder du fuldstændig tight. Og du har carbon interiørlisterne også, som går igen i kabinen. Og så har du også himlen her, som er beklædt i det her Alcantara. Også når du kører Calession op, så har du faktisk også Alcantara i Calession indenfor. Det er ret sejt. Den har kørt 5.000 km, men det faktisk handler om, det er det, der ligger ude foran. Det skal vi lige se. AMG's håndbyggede 4,0 liters V8 motor. Og der er ikke noget, der hedder hybrid eller noget som helst her. Det er ren sugemotor V8 biturbo med 585 heste og 0-100 cirka 3,5 sekunder. Den står klar nu. I Daugård. Ses.